Hvad så YouTube, og velkommen til. I dag skal vi simpelthen spille ind på noget, der hedder factioncraft.dk, en faction server, sjovt nok. Og der skal vi simpelthen begynde at starte en lille faction og have det lidt sjovt og så videre. Så skal vi ikke bare starte med at få fat i en faction, der hedder det, som jeg altid kan lide at hedde. There we go. Og det koster 200, mit headset sidder lort. Så det er sådan, jeg trykker på tab, hvad sker, nej, på caps. Det er vist ikke sådan, man gør det. Den tager vi simpelthen med. Ej, jeg kan simpelthen ikke headset på. Sorry! Jeg skal ikke bruge lyden så meget alligevel, så det... Så det går nok. Men den her, der vil jeg sgu gerne have med. Så vi skal starte med at have lidt træ, fordi vi skal jo bygge langt under jorden. Så vi skal have fat i en masse looter, så vi kan... Oh my fucking god! Jeg troede lige, jeg fandt et godt sted. Så tager vi da bare her. Ah, der er edderkopper hernede også. Og normalt er jeg også admin inde på den server her, men jeg har simpelthen fået lånt en anden bruger, fordi at der er nogle ting, som man ikke skal kunne se, hvis man ikke er admin. Så jeg bliver nødt til ligesom at starte på ny med alt muligt shit, og det er sådan set også fair nok, fordi at jeg har rigtig mange syge ting på min anden. Så vi starter simpelthen bare, jeg er faktisk, den her bruger, den er kommet ind for en halv time siden. Så vi er godt i gang. Man starter med det lort her. Man starter med jerntools i det, man joiner, og du får to bøger, en regelbog, og jeg kan ikke huske den anden. Men i hvert fald en regelbog. Det er i hvert fald, jeg ved, der er. Og så kan jeg ikke huske, om spillet er for lavt. Det skal vi lige finde ud af. Det gør vi lige på den hurtige måde. Det der må være en fin lyd. Sådan. Og det, jeg kan faktisk ikke kun det træ her. Vi skal have i hvert fald have noget lystræ. Så det ikke, under jorden kan det godt være sådan lidt. Hvis det alt bliver for mørkt, så er det sådan dystert. Det skal det ikke være. Vi skal bare have det sjov. Og bare starte det hele op. Og så vil jeg så sige, at jeg ved ikke, hvor jeg er henne, og jeg skal sikkert meget, meget langt væk, før jeg vil begynde at bygge min faction. Og når jeg begynder at bygge den, når I kommer ind, så er den altså sikret nok til, at I kan komme ind. Det er jeg i hvert fald sikker på, at den er. Fordi det skal den være. Tænk nu, hvis I kommer ind, og så bare bomber den, så næste gang, jeg tager op, så er der bare ikke mere. Så i det, min faction, den bliver bombet, så stopper den. Så stopper hele serien, fordi at, så er det ligesom ikke mere. Eller jeg ved ikke, om den stopper mere. Jeg regner med, at den stopper, fordi jeg har ikke noget mere, så. Så det, den bliver bombet, så er den stoppet. Så derfor skal den gøre sikker, før jeg begynder at uploade videoen, så I ligesom ikke får koordinaterne, før jeg overhovedet er, klar til det. Så det er, hvor meget, hvis vi nu starter med at have et stack af det her. Åh, for helvede. Åh, for helvede. Ah. There we go. Og når I kan se, at når jeg optager, så har jeg den, så har jeg lavet et nickname, der hedder MacXNab. Meget kreativt navn, men det er den her bror, jeg har lånt, så det er sådan, den hedder, hvis I skal skrive en MSG til mig. Og hvis det bliver spammet med MSG'er, så bliver jeg muted. Jeg får i hvert fald nogen til at mute jer så. Det gider jeg ikke. Og så har vi faktisk også lige for en time siden omkring, der uploadede vi faktisk, eller udgav vi den vlog, jeg havde lavet med, jeg faktisk ikke vidste, hvad jeg skulle optage og så videre. Og der er faktisk allerede kommet et par kommentarer med GTA og så videre, og nu skal vi overtage den skov derovre. Så der er kommet noget med GTA, vi kan faktisk lige finde det frem her. Der er kommet noget med, skal vi lige reload, mens vi flyver langsomt lige ud. Der er kommet tre kommentarer. Og der er der, der er en, der siger, at Feed the Beast, fordi jeg overvejer at stoppe Feed the Beast, fordi at der var ikke så meget tilbage i den.
Jeg synes måske ikke, der var så mange, der egentlig måske gad at se det, så den overvejer jeg at stoppe, men hvis der er i hvert fald nogen, der gider at se det, jamen så fortsætter det da. Fuldstændig. Og så skal vi se, GTA, Battlefield, eller spil, som du vil spille. Selvfølgelig, det skal være spil, som jeg også gerne vil spille, men jeg er faktisk med på alt, fordi at jeg har lyst at prøve en masse ting af. Skal vi huske at æde her engang. Og så har vi en med GTA igen, GTA 5, og det kommer snart. Jeg skal bare lige overgå faktisk til at sætte det til og sådan noget, fordi min PlayStation er ikke sådan til. Så den er lidt skidt. Men det går vel nok. Og så står der Towny også, så der kommer også Towny i hvert fald. Selvfølgelig. Det kommer jo ind fra min server af, så... Og den er begyndt at komme op igen. Der er begyndt at være aktivitet. Eller jeg ved ikke, om der er begyndt at være aktivitet, men jeg er begyndt at være lidt mere seriøs om den. Så jeg er for eksempel... What the fuck, den tager vi da bare med. Tak. Så jeg er begyndt at... Jeg har lagt et plugin ind, som ikke kan... Som man ikke kan... Ja, det kan man nemlig ikke. Advertise, du kan ikke reklamere for din egen server, simpelthen. Så hvis jeg ikke er online, du kan ikke reklamere for din egen server. Så hvis du for eksempel skriver hej.dk, det kommer igen. Hvis du så kommer til at skrive du er sød, men det vil den vist også gerne logge på, så der vil den også fuck op. Så pas på med, husk at sætte mellemrum mellem jeres punktummer. Jeg ved faktisk ikke om den gør det, men jeg ved at den her server her, de kører også med det plugin, så ja, det her claimed egentlig. Ja, det er sgu så øvbøvbusim, men det er i hvert fald bumpet. Hvis vi så bare kører den her vej igen. Men GTA 5, det har ikke været der i lang tid, og det kommer sådan med meget langt mellemrum, fordi at jeg har simpelthen ikke givet sådan orket at gøre det faktisk. Og mit PlayStation begynder at blive så langsom. Så det er løgn. Den er så langsom, når den, også når jeg spiller, når jeg livestreamer med det, og den synes jeg også, når det bliver så langsom, at den skal lave forskellige ting. Men livestream kommer også snart igen. Det kan jeg i hvert fald fortælle. Mørk 3. Det kan vi lide. Jeg kan godt lide den træf af her. Man får ud af det. Så skal vi bare have en masse. Ja. Det er så normalt 3. Fair nok. Vi skal bare have lidt af alting. Og jeg kan se, at vi snart skal ned og mine også. Vi skal have fat i nogle økser. Så vi kan få fat i det kul. Kul. Nej, som super VIP, som... Vi kan lige fortælle lidt, der er tre forskellige rang herinde. I det, du joiner første gang, så er du VIP i 3 dage, helt gratis. Så du simpelthen kan prøve det af, og så se, vil du fortsætte med det eller ikke. Og vi kan lige prøve at tage til sporene om lidt. Så vi sætter lige et home her. Set home. Home. Og så skal der spawn... Så har vi nemlig herinde, hvad VIP's det kan. Så hvad siger vi? Super VIP kan jobs. VIP kan, ja. VIP kan sætte flere homes. I alt må VIP sætte 5 homes. Have a nickname. Okay, de nye brugere. Altså, I kan ikke have nicknames som de 3-dages nickname, men det kan man så. Eller kan du benytte farver, se balance på andre spillere, lave battletop, bruge hat, benytte recipe, hvor du kan se, hvordan tingene craftes. Køber du VIP i en måned, får du 5.000 in-game money. Køber du VIP i 3 måneder, får du 20.000 in-game money. Og det der recipe der, det er simpelthen bare recipe... Repise. Okay. Skal vi starte rigtigt? Recipe. Workbench for eksempel, ikke? Jo, den er ikke den her. Det er sådan, at du laver en workbench simpelthen, og den er faktisk rimelig smart, hvis du for eksempel ikke kan huske, hvordan du laver forskellige ting, selvom man godt kan. Hvad, for eksempel en... Du kan bruge den på en... Hvad hedder sådan en der... De står faktisk lige herude. Ah, hvad hedder de? Ja, det er sådan en, der står derude. Der er faktisk rigtig mange, der ikke ved hvordan. Men som super VIP, så det er det, som jeg er. Og vi altid vil være.
De kan alt hvad VIP kan, plus flyve. Det er derfor jeg kan flyve. Og jeg mener faktisk de kan sætte flere homes. Jeg er ikke sikker. Sætte flere homes. De kan have 10 homes i alt. Adgang til super VIP minen, som vi også kan have til om lidt. Garanti for at kunne forbinde når serveren er fuld. Det vil sige at hvis alle 100 slots bliver fyldt op, som aldrig er sket endnu, men hvis det sker, så kan du komme ind stadig. Så hvis den så er fuld og du joiner, så kigger du bare folk. Så det er skidt for dem der bliver kigget. Og slippe for autokick hvis du er AFK. Det vil sige at for eksempel den der, når den står der, den der efter et kvarter når den har været der, så vil du blive kigget. Det vil du ikke når du er super VIP. Godt, skal vi lige have den der væk. Tak. Køber du VIP en måned, eller køber du super VIP en måned, får du 10.000 in-game money. Og køber du VIP i Fejl. Der skal stå 3. Fucking 3. Nå, det er ændret til når I kommer ind. Haha. Og det er jobs det der. Det kan vi også lige tage. Så er der jobs på os. Det vil sige det er der ligesom er på min server. Jobs. Browse. Det her kan du tjene penge på med alle de jobs her. Og du kan have 3 jobs, og du kan vælge hvad farve du vil. Jobs join miner for eksempel. Og elevator, det er sådan en der, men den gider jeg sgu ikke vise jer. Så er det så af. Har vi mere vi skal vise jer? Shoppen den kommer vi til, men nu tager vi super VIP minen. Og vi tager også lige alle portalerne her. Her har vi, skal vi lige se min ping overhovedet. Der er et eller andet der kører. Oh my god. Hvad skete der lige det? Godt. FFA til tilskuer. Det er free for all tilskuerrækken. Og battleground tilskuer. Så har vi shoppen og parkour. Og vi har der flere her. Så har vi super VIP min, den skal vi til over. Et sommerhus som owneren har lavet. Mob arena. Sådan redstone mob arena. Det er ikke de der normale. Den skal vi opprøve på et tidspunkt, når jeg har gear nok til det. Kreatorverden kun for super VIP. Simpelthen. Og er du ikke super VIP, kan du kun kigge på, så du kan godt komme der ind, men du kan bare ikke bygge noget. Spleef arena til tilskuer, eller spleef arena til tilskuer. Old school PvP, den er fucker fed. Det er sådan en labyrintagtig, hvor der er forskellige command blocks, hvor du kan få speed, teleportering, der åbner døre og så videre. Der er hul i jorden, der tager ned næste. Der er 2 lag, vist. Så det er fucking fedt. Og så fordi det er påske, er der en påskelabyrint, og den er fucking svær. Og så har vi, hvis det ikke er flere, vi har noget her. Påske MNP, nej, den er stoppet. Det er også påske. Så tager vi ikke mob arena, vi tager til super VIP minen. There we go. Den ligger faktisk spawn. Den ligger derinde. Så når du går ud af spawn, så er det jo til venstre. Følg stien til venstre. Og så ender du til super VIP minen. Og det er kun, du kan normalt bruger kan kun gå hertil. Her, så skal du være super VIP. Og der er både TNT, obsidian, sand, gravel, jern, guld, diamanter, kul, emerald. Der er lidt af alt, og der er forskellige chancer for, at du kan få tingene. Så det er ikke altid uheldigt. Og der er altid i øverste lag, vil der altid være sten. Så der skal du altid forbi det. Det er derfor der ikke ser noget her på toppen. Så og så har vi også et jail. Så hvis man nu gør noget der er dumt, selvom det ikke bliver brugt så tit, synes jeg ikke, men der er jail i hvert fald. Og der bliver der i hvert fald også lavet rigtig mange PvP kampe, så der skal vi lige passe lidt på, når vi nu lige engang flyver derover. Omkring, jeg tror faktisk ikke engang det står, men omkring lige for, når du går ned ad den trap her, vist eller sådan noget. Her, så er der bare PvP. Lige mellem her. Og når du så når ned til jail igen, jamen så er der ikke PvP mere. Eller så er der, jo, så er der ikke PvP mere. Og så er der PvP herude igen. Så lige mellem det stykke her, der er der rigtig mange, der laver PvP kamp simpelthen. Og det skal vi da holde lov til. Så hvis vi lige går ind i spawn, så tager vi ned til shoppen. Der laver vi bare sådan en rob shop. Sådan der ser det ud. Portalen er jo her. Fejl i priser og udnyttelse med disse, eller at disse, skal meddeles eller meldes til staff eller gives der en straf. Og der er nogen, der har gjort det, hvor de for eksempel
For eksempel fandt et eller andet, at du kunne... At der er et eller andet, du kan tjene rigtig mange penge på, og det er ikke... Og det var pisse let at gøre det. Det var der mange, der gjorde. Og det fik de så en straf for, fordi vi kan se i loggen, når folk gør det. Så pas på. Og det er simpelthen bare en gentagelse. Godt. Så kan du simpelthen få kit. Åh, det var en guide, den første bog. De to første bøger, det er dem her. Og så har vi, hvis du vil reparere dit gear og sådan noget, så kan du gøre det her, og det er pisse billigt. Hvis du har noget OP gear, så er det bare at gå hernede, når du er ved at dø. Og hvis du kun vil reparere for eksempel den her, jamen så klikker du bare der, så er det kun den, der bliver repareret. Og så kan vi få sol, storm, nat og dag, og du kan lige få heal lidt, og du kan se din balance. Og du kan smide noget ud, for eksempel at... Det vil vi faktisk gerne have. Vi kan lige smide de to derude. Jamen, de er væk nu. Så det er simpelthen bare et skraldespand. Og så herop, simpelthen, der har vi redstone. Og jeg mener vist også bare, at hvis du ved, hvor du skal hen, det er delt op i kategorier, som inde i game mode, altså i kreativ. Så for eksempel, at jeg vil gerne redstone. Kan jeg det? Der er læk på nu, eller hvad? Ja. Så har vi alt redstone her, man kan købe. Og det er ikke alt, du kan købe og sælge. Der er noget, du kun kan sælge, der er noget, du kun kan købe. Men der er simpelthen alt, hvad hjertet begærer. Lige fra den ene ende til den anden ende, og den er pisse lang. Det er helt vanvittigt. Og det gider vi ikke til at gå igennem. Der er alle blocks. Bogstaveligt talt, faktisk. Vi starter med sten. Vi kører bare lige igennem her, ikke? Bare lige bloksdelen her. Der er hver blok. Hvert glas og hvert clay. Hver træ. Der er vi god. Og så er der faktisk ikke sådan rigtig mere. Så er der påskeprogram. Det har I ikke mere. Det forsvinder meget hurtigt. Så er der simpelthen ender til os, der starter. Bare tom sikkert, jo. Og hvad har vi ellers? Skal vi prøve at se mobarenaen? Den er fucked lige nu, kan jeg se. Men det man så gør, det er at man vælger en sværhedsgrad. Altså svær, normal eller nem. Og du kan ikke vælge flere. Og så er det simpelthen bare herinde, og så kommer der, så er der sådan en lille orm heroppe, som også er bugged op. Den starter normalt der, så den starter der og slutter der. Det kan godt være, at der er nogen, der går derind, og så simpelthen bare ikke går ud igen. Det kan vi finde ud af, hvis den der, den rykker sig. Men så kører den simpelthen bare, at du hopper rundt derinde og skal klare det. Det er lidt besværligt, fordi der kommer alting. Der kommer alle slags monstre sådan set. Så er der faktisk heller ikke mere den. Hvis jeg tager til spawn igen. Tager vi lige hurtigt old school pvp? Nej, det gør vi ikke. Så kommer vi aldrig ud igen. Ellers er der faktisk ikke mere derinde fra. Og jeg vil faktisk så stoppe for nu. Og så kommer der snart noget næste gang, i næste episode, som han, der er vi allerede i gang med at bygge på vores lille faction. Og jeg har skaffet en masse tools, eller ikke tools, en masse byggeblokke, og så er det bare derudaf. Med en masse larm i baggrunden. Så tak for det, smadret, vi ses på et andet tidspunkt. Hej.